Vi skal på vandring i jeres by, jeres dejlige by, Fruering. Der kunne være et tema her i byen, som hed Fruerings vidunderlige haver. Fordi hold da op, I har nogle haver her i byen. Vi kunne også have haft en vandring, der hed Fruerings fantastiske udsigter. Vi skal se nogle af dem i dag. Så kunne man også lave en vandring, der hed Stier og Smutveje, for hvor er der mange steder, man kan gå tur her. Og vi skal den her vej af den gamle kirkesti mod Voldbæk, som går her. Vi kan jo se, vi står jo faktisk her på kanten, og vi kan se, hvordan det falder ned mod søen. Alt smeltevandet, det går den vej. Det er jo så det, vi står på, det man kalder en randmoræne, altså en randbakke. Og navnet, det var oprindeligt ring eller ring. Så blev kirken viet til vor frue, og der er navnet Fruering. Vi skal tale lidt om det her hus. Og for at tale lidt om det, så har jeg taget en bog med. Fortællingen, som er i Morfars by, skrevet af Albert Dam, handler om kirkegang her i Fruering Kirke en gang i 1800-tallet. Da de kom på Fruering bymark, så de kirkens hvide tårn ensomt over bakkerne, og kirkeklokkens klang kom langt ovenfra, svævede vidt deroppe, slog ned over dem og rykkede i dem. I Fruering by drejede de af og gik kørevejen til kirkegården. De samlede spredt foran våbenhusets indgang mod syd, mændene til højre og kvinderne til venstre. Af stierne mellem gravene kom de fra sognets andre byer og sluttede sig tavse til den tvedelte og tavse flok. Enkelte gik til et gravsted, men gled snart ind i flokkens ydmyge venten. Niels og Kirsten, I har jo været en kæmpe stor hjælp i forberedelsen af den her vandring. Og Niels, du er her fra egnen, ikke? Og født her mellem Fruering og Virring på en gård, og har været her på egnen hele dit liv, eller det allermeste af dit liv. Ja. Så har I fortalt mig en masse ting. Fordi det er jo en by, hvor der er blevet festet meget. Og der har både været forberedelser, og så har der været selve festerne, og så har der været en del oprydning også dagen efter. Ja. Og restespisning også. Og en af de fester, det er suppegilderne. Ja. Suppegilderne, som var meget store her i byen, og som fandt sted hvert år omkring den 1. februar. Og så kom der en kvinde, en kogekone, lavede en masse suppe til cirka 100 voksne. Og her i Fruering blev der spist rigtig meget. Så når der skulle laves boller til Fruering, så skulle der bruges en pund mere margarine end andre steder. Og så spiste man suppe, og så blev der danset, og så var der tit overdans, hvor man dansede til en 2-3 stykker om natten, inden man gik hjem. Og så næste dag mødtes man så og fik ryddet op og spise resterne. Ja. Altså, vi er kommet til en plet i jeres by, som
jeg også synes er en rigtig dejlig plet, jeres sportsplads. På det her sted skal vi snakke lidt om et sted i byen, som vi ikke når hen i dag. Vi skal snakke lidt om Sønderbækken. Vi skal snakke lidt om det område af byen. Men nede omkring Sønderbækken, der ligger der en ejendom fra 1929, som hedder Nybo. Og i den ejendom, der bor Svend og Bente. Og i den ejendom, der så jeg for første gang i mit liv sådan en her. Sådan en her. Og en gudeblomst. Og det er fordi, I har en helt særlig have nede ved jer. Og så kommer Tibets blå valmue. Og vi har jo i hundredvis af forskellige planter og blomster og arter nede hos jer. Ja, så kommer vi til en anden have og et andet hus. Og I skal ligesom, I kan kende den her unge mand, der sidder her. Han sidder og hygger sig. Hvem er det, ja? Det er Mogens, ja. Mogens. Fordi du bor jo i Sønderbækparken sammen med Annette. Det er jo I flere, der gør. Men I er jo en del af historien af det område. Om den nye by. Ja. Mm. Vi flyttede dernede i Sønderbækparken i 72. Vi festede der også cirka en gang om måneden med fadkoteletter og billig rødvin. Det var når vi fik løn. Og altså, I fortalte mig lidt om en god rødvin, som I kendte rigtig godt. Fordi det var den, I så gerne fik. Ja. Det var den, vi fik. Det var en billig rødvin. Det var en billig rødvin, og det var jo Palanca. Ja, det var så. Eller også var det, ja, fra Brugs, og den med munken. Ja. Og det var festlejligheder. Og så har vi ellers været nogen, der har været på et detektivarbejde for at finde en god Palanca til i dag. Det lykkedes så desværre ikke. Brugsen fører den ikke længere. Føtex har den ikke. Rema har den heller ikke. Man kunne godt få den bestilt hjem. Der var den meget kostbar. Nu har vi taget i stedet for en billig en fra Føtex med. Så nu skal vi have et glas rødvin. Og her har vi jo en yndig ung kvinde, der sidder her. Hvem tror I det er? Hvem kan det være? Det er en, I kender. Hun har netop spillet i kirken. Hun sidder her. Det er Annette. Ja. Og vi er nødt til lige at stoppe her, fordi I har jo en ganske særlig bygning lige her, som ligger lige her. Det er jo den lille kirke, og det kan jeg godt forstå, som den ligger her med de hvide kalkede mure og det røde tegltag og tårn, og nærmest er sådan en lille udgave af Fruering Kirke. Altså det her vandværk er måske det flotteste vandværk, jeg nogensinde har set. Der er meget godt vand her i Fruering. Vandet er så godt, at man ikke skal afkalke sine kaffemaskiner. Vi er så heldige nu, at vi skal på besøg et sted. Og Gitte, du kender jo vejen derhen, så nu skal vi bare følge Gitte. Den her gården er gammel. Måske er den 400 år. I hvert fald findes der et billede. Under det billede, der står der, at gården her i 1926 er omkring 300 år. Og året efter, i 1927, blev der født en lille dreng, Knud. Og han var lille, vejede kun 1500 gram. Det var ikke meget. Og blev også den eneste dreng, og det eneste barn her på gården. Og her voksede du op, og her har du boet. Ja. Og så var der noget med noget folkedans. Og der var jo så en, der også gik til folkedans, Margit. Og I dansede sådan var det en 3 år, I dansede sammen? Til folkedans. Noget af den retning. Og I blev gift, og det var i 1955. Det så sådan her ud. Og her boede I. Og I boede her med jeres efterhånden 3 børn. Og der var nok at lave. Du passede simpelthen køerne. Senere, ja. Der var i starten 12 køer, så blev det til 58 køer. Og det var da noget at arbejde, især inden der kom rørmalkning.
Det her det er et billede af året efter, eller da selve stuehuset var bygget op, så skulle længerne også ned, og der skulle bygges nye stalle. Knud, det var dig, du stod og var med i hele byggeriet herinde, med hjælp fra forskellige. Blandt andre fra Niels. Ja, nemlig. Ja. Det her det er en meget gammel smedje. Så på et tidspunkt i 1922 kom der en ny smed, der hed Smed Nielsen. Og Smed Nielsen tænkte, at han ville have en ny smedje. Så sådan var det, og han var her indtil en gang i 50'erne. Og man kan sige, som Bertha, du har sagt, han både startede den her nye smedje, og han sluttede den også igen. For efter ham kom der ikke smed her. Der er et hus, vi er nødt til at se på, og det ligger der. Og det er jeres legendariske købmandsforretning. Og der har været købmand der i dette hus fra 1927 og indtil en gang i 80'erne. Elvin han kommer til i 1952. Han var ugift, og der kom mange kunder i butikken. Og der kom blandt andet en kunde, der hed Ellen. Og hun blev en rigtig god kunde. Og med tiden så god, at hun blev købmandskone herinde sammen med Elvin. Når man var barn, så var der noget, man gerne ville købe derinde. Det har jeg hørt af Bent, som ikke er her i dag. Så nogle gange så stod han her sammen med sine venner, og så kunne de godt tænke sig en karamelstang, eller måske et lille stykke wienerbrød, eller en Pinocchio-kugle til 1 øre stykket. Her skal vi lige stoppe og snakke om et par husene, og nogle af de mennesker, som bor her lige her i nærheden. Pilegaard, 99 år, et stuehus på 99. Og det er et dejligt sted, og jeg har været så heldig at være der. Jeg har været i haven og blevet vist rundt. Kai Bønning og hans familie flyttede ind i 1988. Du fortalte mig, hvordan I kom kørende med en lastbil. På lastbilen var der en orne, en 4-5 søer, og var det 80 høns. Og det kom på en lastbil fra Djursland. På den anden side af vejen, der bor Christina sammen med sine forældre. Christina bor i kælderen. Hun fortæller mig om, at hun går ud af døren. Christina er 21 år gammel, går ud af døren. Så kigger hun ned ad vejen, og det er en aften. Så ser hun, der kommer nogen gående op ad vejen. Og hun står derude af vejen, og så venter hun på dem. Og så fortsætter de sammen af vejen op til forsamlingshuset. De går og snakker undervejs, deltager i fællesspisningen, får måske et enkelt glas vin og går hjem igen efter 2 timer og har snakket med naboerne og har snakket med hinanden. Det synes jeg er sådan et fint billede på, hvordan livet det er her i Fruering. I skal forestille jer i gamle dage, præsten kom næsten svævende i præstekjole. Det jeg tænker, jeg vil sige en lille smule om her, det er en præst, der var præst her i Fruering i midten af 1800-tallet. Den her præst, Jens Klint Bakker, han kom i 1829 til St. Croix på de vestindiske øer for at være præst. Og så kom han hertil med sin familie, Louise og børnene, og flyttede ind. Så kan man se i folketællingerne, at i 1850 bor der en Marie Salome Whitehead, som var 44 år. Hun var barnepige herinde, og hun var født på St. Croix. Og hun var efterkommer af slaver på St. Croix. Der er en forsker fra København, som også er på Nationalmuseet, som faktisk har beskæftiget sig med den her kvinde og med andre, der kommer til fra St. Croix. Vi skal besøge Storgård, og den ved Bertha, den ved du meget om. Det var byens største gård, der er i navnet. Og vi har 2 billeder af nogle mennesker. Som
var de første af slægten, som ejede Storegård. Han havde en kone, da han kom her, og hun døde i barselsseng, da de havde været gift et par år. Så var naboens datter klar til at flytte ind. Så er der sådan et billede af nogle døre. Ja. Hvordan er det rigtigt? Øh, Sådan der. De er oprindeligt fra Skanderborg Slot, og der sidder nogle stykker derinde nu i stuehuset. Og hvordan de er forvildet sig herude i en bondegård, det er på den måde, at da slottet blev brudt ned sidst i 1700-tallet, der blev materialerne brugt. Det blev brugt til præsteboligen. Det er håndsmedehængsler, og der er et enkelt håndsmedesøm også. Jo ikke det pjat med alle de der. Nej. Men det var lidt sjovt at vokse op med. Og så kom smeden. Ja. Og Bent, da han var i smedesvend i Viring, der så det sådan ud. Det er et smukt billede, der er til. Det er faktisk et godt billede. Ja. Ja. Dejligt mat og et godt billede. Jeg hedder Joaquin, og jeg er født og opvokset i Spanien og kom her til Danmark i 1996. Og siden da så har jeg arbejdet med kunst. Jeg er oprindeligt uddannet som stenhugger, og så har jeg gået på Kunstakademi her i Aarhus. Det jeg tænkte på, at vi skulle lave i dag her, det er sådan noget grafik, og det er lavet med sådan nogle plader her. Man kan klippe i den, så man kan lave noget collage. Man kan tegne på den. Man kan lave stencil, det vil sige, man kan lave en eller anden figur, og så male det på forskellige steder. Man kan lave stempler, man kan lave højtryk, dybtryk. Man kan lave rigtig mange ting med sådan en lille plade her. Og det er så noget her, som man kan se her. Så kan man tegne på det. Så det vil sige, når man tegner på det, så trykker man lidt i pladen, og når det er skum, så giver den sig. Og så laver der sådan en lille revne, som man kan se, den bliver hvidt. Og alt det andet overflade, den bliver i den farve, man giver det. Hvis noget de skal have hjælp til herude, ser det ud til. Hvis jeg nu finder en fodbold, kan det så være der? Ja. Fodbold, ja. Hvad hedder det? Er der forskel på? Okay. Nu skal jeg have nogen, der sidder på knæ her, sammen med mig. Kom med over. Er der nogen, der kan se noget? Nå, jeg kan ikke se noget. Det er mest. Det er mest enig med. Jeg er tilfreds. Så tak. Okay. Nej, jeg skal hjem til den. Skal du? Afdelingen der. Yes. Yes. Nå. Der kan man få dig bare se.
Nu sker der det, at Anders Krog, som er sangskriver og faktisk lokal fra kommunen, han har komponeret en sang. Fruering på bakkens top, der hvor isranden den gav op, lavede slugter dale og lagde sig selv i dvale og begyndte at tø. Jeg har ikke et sekund i dag været i tvivl om, at det var en rigtig god beslutning, og at vi gik med på det her kulturliv, på det her undergrund. Det har været en fantastisk dag. Så mange tak, fordi I kom alle sammen. Tak til alle jer, der hjalp med historierne, til at vi fik sådan nogle dage. I kirken hang stadig et amen, mens de vaskede vognhjulene i dammen, og de lamme lærte at gå. Med helligt vand fra Vestermølles å.